for. Kold varme ved jeg egentlig stærk på sorte mange selv gjort og strand. I langt frem med sin brugbult belagtiske lyd min nakken. Og nu vil kriget, men de kender mig ikke ved tæer. Jeg skal længere spekuleres, for jeg ved, de observeres. Vil du, hvad der sker, når vi kommer ind? Holder vores taler mod deres planer. Permanent kruser under problemet. Velsesynet, kændslæg, baksen ind til benet. Ingen adgang til velkendt, kommer til et billede. Vi får lov med spillet. Bum, der fjerst er nødvendigt. Det betaler sig ikke hver kvalitet. Min hav, vi flager sort. Udomsystemet, Tobias Mang, fuld support. Denne aftens tredje kamp kan retteligt kaldes en ægte comeback-kamp, da det for begge boksers vedkommende er en hel del år siden, de har været i en boksering, så vi skal nok have fejret noget rust fri af ringen, når denne kamp er over. Første bokser, der har entreret ringen her til det blå ringhjørne, er iført blå shorts og røde Everlast-handsker. Han er født i Nagy Kanica i Ungarn. Han er 30 år og er gået under tårne til sin 19. professionelle boksekamp her i aften med en kampvægt på 88,8 kilo. Sidst han boksede, det var den 6. april 2019. Hvor han i Congress Park i Wolfsburg, Tyskland, tabte til tyskeren Bukurim Tahiri. Af sine øvrige foregående kampe har han vundet de 6, bokset 3 uafgjort og tabt de resterende. Skal vi ikke værdsætte hans tilbagevendelse til en firkantet ring her i Royal Arena, kære publikum, med et stort bifald i det blå hjørne. Thomas Kosma! Bokseren her i det modsatte ringhjørne er gået i ringen til sin 7. professionelle boksekamp her i Royal Arena. Han er 34 år og kommer oprindeligt fra Sorø her på Sjælland. Han er til aftenskamp i ført sorte shorts og røde Everlast-handsker og vejer til denne 89,7 kilo. Sidst den unge mand var i ringen var den 28. oktober 2017, hvor han til Danish Fight Night-stævne i Frederiksberg. Han tabte på point til Georgian Zosu Abdulatse i øvrigt det eneste nederlag på rekordlisten, der yderligere rummer 4 sejre og 1 uafgjort. Skal vi ikke byde vores kære bokser velkommen tilbage i ringen med et kæmpe bifald, kære publikum. Tilbage i ringen i det røde hjørne. Hansen og Søren Saugmann, og vores kampleder er Jan Christensen. Første omgang. Er der altså 10 års pause mellem de to fra professionel boksning? Planen fra Syrie er klar. Han skal ikke lade Kosma komme i gang, og det ser vi netop, han gør. Ungarn. Kosma slår hårdt. Og det er farligt for Syri. Han skal holde ham beskæftiget. Og det går højre hånd fra Kosma, og han ser rystet ud. Syri gynger til i benene. Og efter sådan en introduktion, så skal der leveres. Og der er overhånden, han er farlig med. Kosma. Hvad tænker du her, Bredal? Der er masser af ringrust. Ja, det er der. Der er meget stive ben, ikke? Så jeg tager svinget igennem. Ja, det gjorde det. Ja, lidt bedre for Syri. Det er hårdt ramt i de indledende sekunder. Men altså, Kosma har mødt bokser på et langt højere niveau end Syri. Og han er også vundet over gode bokser. Oh, og så bliver der sved igennem begge veje.
Begge står altså langt væk fra hinanden. Og så svinger de udefra. Syri prøver lige at gynge ned i benene, få gang i benarbejdet. Få gang i den lange venstre hånd. Ui, han er tæt på. Ungarn. Selvsikker Cosma. Og så bliver Gong Gong reddet af, og han bliver reddet af Gong Gong. Og den omgang fik han lukket stærk, Tobias Syri. Det gjorde han. Det var ikke imponerende til at starte med, men det sad godt. Og lad os se, om vi kan få den i slow motion. Kort og stram højre hånd. Syri virkede worst og utilpas i åbningen af omgangen. Ja, meget stive ben. Og her ser vi den. Slår han til højre hånden samtidig. Slår han til højre hånden stramt, kort. Ja, meget kort. I det, han ikke sitter. Infighten. Anden omgang. Men læg mærke til Tobias' ben, hvor stive de er, og hvor store afstand og nøje mellem benene. Det gør, at man har svært ved at flytte sig. Han er råstærk, han er en intens type, der også er mentalt. Jeg er svært imponeret. Her rammer han Cosma igen med en lang højre hånd. Nogen yndefuld bokser har han nok aldrig været. Han er kendt for sit hjerte. Og bliver det heller ikke. Men hjertet er der. Ingen tvivl om det. Og det kan man komme langt med. Men de står altså udefra. Og sigter ind, og så svinger de igennem. Søge med i løbet af kampen. En håndfuld eller sådan noget? To. Ja, der var lige lidt færre, tror jeg, men altså, de to, der ramte, de var gode nok. Ja. Jeg vil altså bare lige sige, for jeg der sidder og giver på, at de seneste tre modstandere, som Cosma har mødt, de har en samlet rekordliste på 15-0. Og altså, Benno Hyber nåede ud i 6. omgang med ham. Michael Laval, der er britisk mester nu, er mod i tredje, det samme gjorde på Grim Tidings, så imponerende sejr, må man sige, efter små 6 år. Sådan. Thank you.
publikum, det er jo rent proforma, at vi skal udråbe den vinder af denne aftens tredje kamp. En kamp, der blev bokset i cruiservægt, og den gik 1 minut og 21 ind i anden omgang. Og så fik vi en vinder på knockout i det røde hjørne, Tobias Søgerigt, der lige har gjort en vanvittig comeback. Kan du sætte et ord på den oplevelse? Ja, det er altså god. Det er bare, det skal gøre det med et ord. Altså, og rigtig god med to. Det er super fedt, altså. Det er super fedt, fordi man gør sig jo, selvom man tror på sig selv, gør man så også altid nogle bekymringer i, og specielt i sådan en comeback efter næsten 6 år, ikke? Så man bange på at gå op og lave noget lort, ikke? Så, men der, vi gjorde det, som vi havde planlagt, det skulle næsten. Så det var fint. Kan du godt lige forklare dem, i starten af kampen, der havde du forståelig nok svært at finde distancen, og du var blevet snittet på gangen af hans tunge højre hånd. Ja. Men så begyndte du ligesom at ryste dig i gang, gynge lidt ned i benene. Ja. Hvad skete der? Jamen, vi kom bare i gang, tror jeg. Altså, og det var sådan i slutningen af en omgang. Eller sådan i sidste halvdel af en omgang, der begyndte jeg at finde ham på den måde, så jeg kunne flytte mig, når han slog. Og der begyndte jeg sådan at kunne mærke, ikke fordi jeg skal lyde selvsikker, men der tænkte jeg, det er bare et spørgsmål om tid. Bare rammer ham kontra, når han slår, og jeg flytter mig, og så bum. Og det skete så i slutningen af første omgang, og så igen i anden omgang. Ikke? Og den her korte højre hånd, hvor kom den fra? Fra mig. det er bare det vi træner på. Altså, det var ligesom jeg sagde til dig i går, at det er en bedre Tobias, I ser nu. Helt klart, fordi jeg er blevet 6 år ældre, og sådan er det. Altså, når man hviler mere af sig selv som menneske, så afspejler det sig alle vejen. Og boksering er et af de steder, ikke? Det var fedt at se dig. Stort tillykke. Jo, tusind tak. Man. Ja, der var altså en forståeligt nok glad Tobias Søri, der leverede varen med en hejdundrende one-punch knockout. Endelig. Endelig fik vi en knockout. Jeg elsker at se sådan noget, og især når de sidder der. Men vi skal jo videre på programmet, og vi skal til at se noget helt